Det her er så klip 2. Anden runde. Ja, sådan skal det gøres, Jonathan. Bare gør det. Bare tæsk hende. Slå på den. Spark på hendes tatovering. Gør det nu. Skynd dig lidt. Jonathan, du kan godt. Jonathan, jeg ved, du kan. Kom nu. Kom så, Jonathan. Smad hende. Bid hende og niv hende og riv i håret. Riv håret. Riv håret. Riv håret. Jonathan, riv håret. Jonathan, riv håret. For helvede. Spark hende i hovedet. Hun sparker også dig i hovedet. Spark hende i hovedet. Bare los hende i hovedet. Jo, bare gør det. Spark hende i hovedet. Bare ja, det. Hold. Jeg gider ikke mere, mand. Hvorfor? Du skal tage det. Tag det.